fortsat spændende kamp om verdensmesterskabet i mellemvægt på høns. Det er Tom Bogs til højre, der går frem. Det er uhyre vigtigt, hvordan Tom Bogs kommer ind i kampen. Han skal angribe. Lade Monzon i ro. Kamplederen er englænderen Harry Gibbs. Mere bevægelige ring.
anden fri for. Den bliver drøje, de kontrastater, der kommer fra Monzon. Monzon, det er svært. Men han skal ind på halvdistancen. Og han skal angribe. Det er hans chance. Han må ikke lade Monzon få ro på overblikket. Monzon overtager mere og mere initiativet nu. Som Bogs er ramt. Der må tales over ham. 7 og kampen fortsætter. Som Bogs er ramt. Der er 1 minut endnu. Tom Fox er i vanskeligheder. Han har rystet. Monzon i gulvet.
oppe igen, og der skal tælles over gående. Tom Bogs kan ikke klare dette her. Tom Bogs søger ind, han skubber som Kula Monzon. Der er 25 sekunder igen af omgangen. Så er Tom Bogs i gulvet. Der er 15 sekunder. Han er oppe. Han kan klare omgangen. Kampen er slut. Erte Gips har stanset kampen. Monzon er fortsat verdensmester.